Jeg synes simpelthen, at forslaget er så frygteligt, så det fortjener at få et par ord med på vejen. Efterhånden så skal man jo ikke undres, når det kommer fra Nye Borgerlige. Partiet kører jo i disse dage kampagne imod retsstaten, som jo ellers også er en dansk værdi. Og her stiller man så forslag imod religionsfriheden. Og det er beskæmmende at prøve at score nogle stemmer på at forfølge et stort religiøst mindretal. Men det er jo en del af den højre nationalisme, man desværre ser både i Danmark og Europa. Så for borgerlighedens skyld, for de liberale retsprincippers skyld, for frihedsrettighedernes skyld, skal man selvfølgelig stemme nej til det her forslag.